Kronprinsesse Mary har besøgt Royal Copenhagens nye domicil i Glostrup. Og her fik hun blandt andet mulighed for at se det smukkeste Flora Danica. Og så fik hun den helt særlige historie om prins Christians dåbssæt. Et sæt, der blev produceret i anledning af prins Christians barnedåb januar 2006. Og så kommer vi over til dåbssættet, hvor der er den lille historie med, ligesom i alle eventyr med, der var engang en prins, som drog i verden, fandt sin prinsesse og kom hjem, og så blev han gift, eller de blev gift, og de blev gift i maj morgen, hvilket så symboliserer vores jordbær, fordi skovjordbær blomstrer jo i maj. Og så går der sådan lidt over et års tid, så kommer der en, der hedder Christian til verden. Og han kommer jo i oktober, og i oktober, der har vi æbler og pærer, som er symbol for vores efterår. Ja. Og 3 måneder efter bliver han døbt, den 20. januar. Men der har vi ikke rigtig nogen frugt at lade bære, så der måtte vi sætte en vintergæk på. Så det er historien bag. Kronprinsessen rundede dagen hos Royal Copenhagen af med at uddele legater til 3 kunstnere. Efter legatuddelingen nød hun kunstnernes fantastiske værker. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.